Τες, σαν τα βάπα. Έξες, και μετά τα έργα. Λίγα γύρω, έξτε, έτσι. Og her i morgen med fredag har vi fire danske svømmere med, og vi skal se den første af med nummer 3. Det bliver Julie Mondo Petersen, som svømmer på bane nummer 1. Og helt nummer 4, der har vi to svømmere på bane 2, Pernille Blume, og på bane 4, Jeanette Ottersen. Og endelig i helt nummer 6, på bane nummer 0, har vi Julie Levisen. Så helt nummer 3, Julie Mondo Petersen, helt nummer 4, Pernille Blume og Jeanette Ottersen, og helt nummer 6, Julie Levisen. Og husk nu at skubbe rigtig godt på vores svømmer, når de er i vandet. Grand Prix.